Hej og velkommen til den her lille stacking guide. Jeg undskylder hvis at den lige pludselig at lyden ikke rigtig følger med. Men jeg er heller ikke det bedste. Okay, først skal jeg bruge 2 rollers og en CD eller en mønt. Det kan være lige meget om det er. Man kan selvfølgelig altid lave den simple stack, hvor man kun skal bruge én roller. Der kan man bare tage en pointtavle, og så kan man tage en jakkepinde med. Og så er der et stack i sig selv. Det kan være meget pænt, hvis man skal lave for eksempel quiz eller sådan noget, hvis der lige er sådan en jakkepinde med bag i. Så kan vi lige tage det op igen her. Så hvis man gerne vil have lidt mere avanceret, så kan vi starte med at sætte en jakkepinde på. Og så drejer vi dem her, sådan så de bare er 2 gange. Og så kan vi tage, så skal det vigtigt at have nogle sæthylder eller Area minibord. Det er lidt forskelligt. Area cafébord, undskyld. Og så stakker vi det i, når tager vi det en 5 højde her. Så er det vigtigt at huske at tælle, fordi ellers så går der helt givet i den. Så vil jeg gerne have en pengeskabsminibar til at sidde heroppe øverst. Så tager vi den her væk. Så kan man sætte sig heroppe, for der ikke skal, hvor man ikke kan komme til at gøre det forkert. Og så er det så ellers også bare lige vente med ind til den kører. Nej. Det her skal man passe på med, fordi at men altid så er det godt bare at have den kørende bagved. Bang. Sådan. Og så er det ellers også bare serveret. Tak for den gang.